Jeg sidder her med Holger, som er en newfoundlænder. En broget newfoundlænder. Han har det jo noget med andre hunde, og han trækker sig ondt over, når han ser døde mennesker og hunde og alle de her ting. Lad os nu se, hvad det er, han siger, når vi kommer op i hesteskoen heroppe, hvor der er hunde på hver sin side. Og også fremad, altså fremad er der også. Så han kommer ind i sådan en hestesko, hvor der er en af andre hunde. En schæferhund og en gadehund, som der er heroppe, det er ikke vores, det er en feriekolonihund. Ibis, som der er på højre side, er vores, og så er der faktisk også en helt bunke lige fremme. Men lad os se, hvad han gør. Igen, så tager jeg sådan helt, hey, kom med mig, dreng, kom. Lad os se, om det er, han kan nogle af de ting, som vi har gået og arbejdet på. Kom, dreng. Og det er, at når vi kommer gående herop, lige så stille og roligt, så vælger jeg selvfølgelig at gå til midten. Lige så stille og roligt. Han kigger fremad. Jeg begynder at stoppe op, tage det stille og roligt, sådan han venter på mig. Så vælger jeg selvfølgelig midten her, for at han ikke skal gå frem til cheferne. Ikke? Jeg stopper her. Jeg venter på en adfærd. Hvis han sætter sig, så er det genialt. Lige nu står han bare og bare er. Han kigger på dem og ved, at nå, okay, jeg skal ikke gøre noget andet end det. Han er ikke længere i processen, end at han vælger ikke selv at sætte sig. Så jeg hjælper ham egentlig ved at sige, sæt. Sådan, så han er der. I kan se Zeppelin, han er lige hernede foran. Han er en meter fra ham nu her. Den lille gravhund hernede, ikke? Så han er også herude. Det er ikke fordi, jeg spærer vejen. Han må udmærket se, at Ibi, hun sidder derinde på den anden side. Men han har faktisk mere fokus på det her. Det kan betale sig at sætte sig ved siden af mig, når det er, jeg har sagt, at han skal sætte sig. Jeg vil gerne have, at han gør det selv på et senere tidspunkt. Han har udmærket set, at hun står herinde på den her side. Han har også set, at der er hunde, der leger heroppe foran. Og at der står en anden hund og kigger på ham herhenne. En lille bulldog, en levet bulldog. Og så er der jo lige Freja og Rix der, som står på den anden side. Jeg går herop. Egentlig lige står er. Stopper lige en meters penge før. Tager hånden op og viser ham, at jeg har dem her, dreng. Jeg har også de der hunde, der er derinde. Men hvad vil du helst? Jeg sætter mig ned, siger han. Fint. Så begynder jeg at arbejde på target. Sådan der. Sådan, man kan sige. Jeg flytter egentlig fokus fra det med hundene, der er der. Så gør jeg så det, at fordi han gør det så godt, så tager jeg bare nogle godbider, smider ind til dem derinde og siger, magnifik, søger. Sådan der. Så de kan gå hen og begynde at søge nogle af de andre der. Så ryger de væk. Nå, så er der ikke dem, der generer os. Det er fint. Og Freja og Rik står stadigvæk derinde på den anden side. Ikke? Jeg smider lige nogle godbider ind til dem. Hvordan det er. Så vælger jeg, at nu når de står der, og han egentlig bare står og har kontakten med mig omkring det her, så prøver vi lige at lave lidt flere target. Fordi at før, der han rammer ikke. Sådan der. Så rammer han. Fordi før, der var det sådan, at lige snart han bare så en hund, så kunne mor stå med en teaspoon stick, og det hjalp bare ingenting. Og jeg kan røbe over for jer, at de her godbider, det er altså lam og ris. Det er altså bare foder. Det er ikke andet end lam og ris. Så det er ikke, fordi det er ekstraordinært godt, eller noget som helst. Når jeg går væk igen, så er det vigtigt, at jeg egentlig åbner hånden her, og gør sådan her, for ikke at trække ham med mig. Så hvis nu, at han ikke følger med, så kommer der til at ske det her i stedet for. Og det er ikke et tryk at trække. Jeg vil gerne have, at det er, at han vælger at gå efter mig. Enten af sig selv, eller jeg kan invitere ham. Ikke? Nu begynder han at snuse i jorden, så klikker jeg ham og siger, Holger, kom. Sådan der. Og gør sådan her med min hånd. Inviterer. Ibi ligger lige der ved siden af, og hun går står en halv meter ved siden af. Og i det, at det er, at han er kommet forbi hende, så får han selvfølgelig en godbid. Smiler var også lige her, kan jeg se, lige herover, og han vælger ikke at gøre det. Så det er jo dejlig adfærd at se ham på den måde her. Lige så stille og roligt, kom. Men han kan også godt mærke, at jeg mener tingene. Jeg gider slet ikke diskutere med dig, dreng. Det er sådan her, det foregår. Det er sådan her, det er. Det er bedst for alle. At det er, at du ikke laver udfald imod dem. Det er bedst, at du egentlig bare stopper, når jeg stopper. Han står og kigger og siger, hvad er det, der sker? Kigger lidt efter fotografen, hvor bliver den af? Sæt, dreng. Sådan der. Og sådan øver man tingene lige så stille og roligt. Og belønner ham selvfølgelig også med noget kæl og også med nogle godbidder. Fordi kæl, han er en kælpotte, skal lige siges, med mennesker. Det er, han elsker dem jo. Man kan også godt finde på at gø af dem, altså mennesker, han ikke kender. Ikke? Men jeg vil bare gerne have ham til at være stille og rolig. Følg efter mig. Stol på mig. Jeg skal nok passe på dig, når du synes, det er svært. Eller du synes, du selv skal tage en handling. Og det er lige meget, om hunden så vil lave udfald, eller den bare vil hen for at lege. Det skal den ikke. Før vi egentlig siger, det er en mulighed. Ikke at lave udfald, men det er en mulighed at hilse. Men hvordan ser hilse ud? Det gør det, at hvis du sætter dig ned stille og roligt,
Så med tid, så får du lov at lege med de andre. Det er sådan, vi gerne vil have det, og det er også sådan, vi gerne vil have, at det er, at hunden egentlig møder andre mennesker. Eller det er i hvert fald det, vores kunder efterspørger. Og står Freja lige og kigger op der, så siger han, hvad nu er det for noget? Det var ikke noget, og så kigger han tilbage til mig. Så er hun lidt nysgerrig der, Freja. Der kan jeg lige klikke ham, fordi at Rix han rejser sig, chefen derinde, så tænker jeg, nå, det er fint for lige at hjælpe, så klikker jeg bare lige og siger, og det ved han godt, hvad er, så kigger han på mig. Holger, kom. Kom, dreng. Det var godt, skat. Det var godt, dreng. Kom. Så det er altså det. Og det er måden, at vi arbejder med det her på, lige så stille og roligt. Kom. Kom, dreng, sæt. Sådan. Og bliv og vær, ikke? Så god træning til jer andre derude. Jeg ved godt, at det her det kræver selvfølgelig nogle andre hunde, at det er, man kan gøre det her med. Men dem kan man sagtens finde ude på Facebook eller i nogle grupper derude, så man kan træne lidt selv. Jeg kan jo ikke træne alle hunde i hele verden. Så I kan også godt gøre det her selv, hvis I gør det under kontrollerede forhold med hinanden. Så god arbejdsløst. Jeg går over og går en lille tur med ham, fordi nu skal han også ud. Og der er også en årsag til, at vi er ude og gå. Ikke? Det er, at vi skal også ud med noget. Når der kommer noget ind i flaben, så skal der også noget ud den anden vej. Og det går vi ud og laver herude. Og det behøver I ikke at være med til. Kom, dreng. Der er han, skat. Ah, ja, det var godt.